gun and passed him. Nice. Did you ring me? You know, there's a microphone, you know, not like a computer. Let me tell it up to my, the broadcast on in there, it's on in here with me, so I. Og så nå, så det må si en telefon har sted. Ja. Det er nok en... Man skal tilslutte den først. Det har skjedd nu. Nå. Okay. Hej. Her er mig og Carstens video. Vi er to sjove... Vi er to sjove sekvenser. Og så står Carsten her, kigger vi på den bord, så der er sådan sker, og hvad laver han nu? Og så kommer der en tråd, som vi har hørt. Hov, hov. Nu skal du lige være ordentligt. Hvad skal? Du skal skrue lidt ned for os. Okay. Du nærmer ikke noget. Ja. Så skal du... Ja. Er det ikke lang tid, man kan tage det der? Ja. 3 minutter eller andet. Nå. Men det var meget, meget fint. Vi har hej. Hej.